Ellers så skal vi i gang med Guds ord. Er der nogen af jer, der ikke har sådan en her, fået den? Det er sådan en lille rejseguide på den rejse, vi har taget hul på. Hvis ikke du har fået den, så lige løft hånden, så kommer der en vært og forærer dig en. Det er en ærlig sag. De står både på balkongen og hernede. Den er gratis. Og i den, så kan du slå op på side 12, og der vil der faktisk være en oversigt over nogle af de overskrifter, som vi har med i dag. Der er også en artikel, du kan læse i løbet af ugen, samt et huskevers, og sågar også nogle spørgsmål, du kan tage med i gruppe. Fordi gruppe er så meget en del af nytestamentlig kirkes liv. Vi kan godt lide at være på række, vi kan godt lide at være mange, vi kan godt lide at være alle generationer, men der er ikke noget som at sidde i cirkel og få det hele tæt på, og få det ind under huden, få delt hjerter og få talt sandt om livet. Og derfor kan vi godt lide kombinationen af rækker og cirkler i fællesskabet. Så er du ikke allerede i en gruppe, så vil jeg også varmt anbefale dig det. Og sidder du hjemme i stuen og ser det her på fjernsyn, så vil jeg også bare sige, at du kan komme ind i kirken en søndag og hente sådan en bog her, hvis du har lyst til det. Vi har en overskrift i dag, som jeg har glædet mig rigtig meget til at tale om. Noget nok til troværdighed. Jeg ved ikke, hvad der er din oplevelse, men min er, at den største blokering for, at moderne danskere tager imod evangeliet, budskabet om Jesus, det er faktisk os. Os som kirke, os som kristne. Jeg har hørt rigtig mange sige, hvad med hykleriet? Man siger én ting og gør noget andet. Kirken har en historie af splittelse. Kirken har en historie, hvor man ofte har ramt lidt skævt. Og hvordan forholder man sig til det, hvis man skal have tag i et budskab? Jeg tror alle sammen, vi kender til det, og kom til at love noget, man ikke forholdt, kom til at måske virke lidt mere frelst, for at bruge det i den danske betydning, end man egentlig er, for lige givet udtryk for, at vi måske lige er lidt mere bedrevidende og har vores på det tørre. Og her er budskabet om Jesu Kristi nåde også relevant. Her er der noget nok i Jesus, i evangeliet, til at leve et liv, som er autentisk. Det kommer faktisk forfatter. Et liv, som bliver skrevet originalt, ikke kopiliv, ikke facadeliv. Og vi skal prøve at se lidt på, hvordan det udtrykker sig, og hvordan Guds nåde hjælper os i det. Men før vi gør det, så havde jeg hørt en historie om en her i kirken. Han er frivillig medarbejder i menigheden, sidder i vores menighedsråd og har været kristen i en hel del år. Jeg kan huske en historie, han engang fortalte mig, og så spurgte jeg Mike, om han ikke lige ville filme det. Og vi skal se den historie beskrevet her på video, så lad os lige se med. Det er Per Hedman Jensen, som fortæller om en oplevelse fra arbejdsmarkedet. Værsgo. Jeg har i grunden haft den oplevelse som nyansat i en industriafdeling i et større dansk forsikringsselskab, at en dag, hvor jeg har aftalt et møde på en virksomhed, min direktør han er budt ind og ønsker at være med på det her møde. I forbindelse med den her forberedelse, og vi skulle til mødet, der tager jeg afsted ned til vores kontor. Mens jeg er på kontor, så tilrettelægger jeg de sidste ting og pakker tingene sammen i min taske, og vi tager sammen afsted ud til den her virksomhed. Da vi kommer ud og nærmer os virksomheden, er der nogle minutter før tiden, så holder vi ind til siden, og jeg skal sådan lige tjekke de sidste ting af, og oplever til min store skræk og overraskelse, at det præsentationsmateriale, det ting, jeg skal bruge i forbindelse med besøg på virksomheden, det har jeg glemt på kontoret. Og så står jeg pludselig i en situation, hvad skal vi så gøre? Min chefs reaktion er, du er nødt til at stikke en nødløgn, du er nødt til at ringe og sige, der er sket et eller andet med din bil, som har forhindret os i at komme til tiden, for det her det er simpelthen for pinligt. Det var jeg nødt til at forklare ham. Det havde jeg ikke nogen mulighed for at gøre som en personlig kristen. Jeg var nødt til at ringe og sige tingene, som de var. Han forlod faktisk bilen, mens jeg gjorde det, og jeg ringede og fortalte, som det var. Og de tog det i grunden meget fornuftigt. Jeg fik en ny aftale med virksomheden, så det endte i grunden som en god ting. Men det var en lidt træls situation. Der var en lidt mat stemning i bilen, da vi kørte tilbage til kontoret. Det, som jeg så efterfølgende oplevede, det var i grunden, at et stykke tid efter, der kaldte den samme direktør mig ind på sit kontor, hvor han blandt andet sagde til mig, Per, du skal bare lige vide, at den situation, vi oplevede for et stykke tid siden, da vi sammen var ude på den her virksomhed,
det har gjort et meget stort indtryk på mig. Og du skal vide, at jeg synes, det er stærkt, at du står fast på din beslutning. Du skal også vide, at med din livsindstilling, så har jeg utrolig meget tillid til dig. Jeg er glad for, at du er ansat i selskabet. Så jeg oplevede i grunden, at det, som var en meget negativ situation, den vendte Gud til noget meget positivt. Så når jeg sådan ser tilbage, så tænker jeg på det her, på den måde, ud fra det her skriftsted, som siger, alting sammenligner til gode for dem, der elsker Gud. Hvis jeg i den situation havde stået en nødløgn, så var risikoen for at komme ud på en glidebane i forhold til mit forhold til sandhed, ikke sandhed, så kunne det gå hen og blive noget, der var meget, meget træls i mit liv. Så jeg kan bare sige, jamen, følg det, som Gud han har lagt ned i vores liv. Følg den samvittighed. Følg det Gud af de værdier, han har lagt ned i vores liv. Så tror jeg på, at det er der, vi får velsignelsen. Det var en spændende beretning fra hverdagen, som jeg tror, vi kan genkende. Vi står hele tiden med beslutninger. Skal jeg tale sandt? Skal jeg være ærlig? Eller skal jeg komme med en nødløgn? Skal jeg stikke en hvid løgn? Og her er troen ikke bare et spørgsmål om et ståsted, hvor jeg har en bekendelse med min mund, eller jeg står for et eller andet, men det kommer til at berøre mit liv, det kommer til at berøre min prioritet, det kommer til at berøre hele mig. Hvis vi går ind i 2. Korinther brev og ser i det afsnit, vi tager hul på nu fra vers 12 i kapitel 1, så er det tydeligt, at Paulus han var kommet i problemer. Fordi i Korinth så havde man faktisk endt med at miste tilliden. Det var sikkert ikke alle i den her menighed, som Paulus havde brugt rigtig meget energi på. Han havde besøgt den flere gange end de fleste af de kirker, han plantede, og han havde oparbejdet en tæt og nær relation, men der var kommet nogen ind, som havde evnet at så tvivl om Paulus' troværdighed, hans integritet. Og det stod og faldt på noget så banalt som hans rejseplaner. Der var tvivl om man kunne stole på det, Paulus han sagde. Fordi på det ene øjeblik, så sagde han, jeg kommer to gange til jer. Og et andet øjeblik, så må han lave om på de rejseplaner. Så kommer han med et nyt sæt rejseplaner, og heller ikke de holder. Og til sidst, så sad menigheden tilbage, eller i hvert fald nogen i kirken, og sagde, kan vi overhovedet tro på det, Paulus han siger. Det var den situation, han var havnet i. Og det var noget, som nogle vranglærere, der var kommet ind i menigheden i Korinth, udnyttede til at så tvivl om Paulus. Fordi hvordan skal vi tro budskabet, hvis ikke vi kan tro på budbringere? Og det er jo dybest set der udfordringer også er i vores liv. Hvordan skal mennesker omkring os tro på evangeliet, tro på Jesus, hvis ikke de kan tro på os? Og derfor er det så afgørende vigtigt at vide, at i Jesus, i evangeliet, så er der noget nok til troværdighed. Der er noget nok til at leve et liv, hvor man kan stole på os. Det er jo ikke et perfekt liv, som vi skal se. Det er ikke et opstyltet liv. Det er ikke et liv, hvor du skal ud og agere præstation eller virke perfekt på andre. Men vi skal prøve at se i det her afsnit nogle nøgler, som Paulus peger på. Han var jo ikke selv perfekt. Der står, at Jesus han kom, og når han kom, så var det ordet, der blev kød. Og det var derfor, Jesus havde sådan en enorm autoritet over for mennesker, for der var total synkron forhold imellem, hvad han sagde med sin mund og hvad han levede med sit liv. Paulus han var ligesom dig og mig, et almindeligt menneske, havde fejl, begik synd og kom til kort, men alligevel så afslører han i det her afsnit nogle hemmeligheder til, hvordan vi kan trække på Guds nåde. Og der er faktisk i Guds nåde en masse kraft og energi, ikke bare til oplevelser, ikke bare til syndernes forladelse, men til livsforvandling og karakterforvandling. Og det første, jeg har lyst til at læse, det er det vers, vi finder i vers 12, hvor der står, for én ting kan vi være stolte af, og du må godt følge med i din bibel, hvis du har den med, og sige med god samvittighed, vi har her i verden, og især hos jer, levet oprigtigt og retfærdigt for Gud, ikke med værslig visdom, men af Guds nåde. Prøv at lægge mærke til, hvad Paulus siger her. Han siger dybest set, det er Guds nåde, og ikke noget i dig, som er kilden til og kraften til troværdighed, til en karakter, til en integritet. Integritet er et svært ord, men det kommer egentlig af ordet at være integreret. Det vil sige, at hele mit liv er et hele. Jeg er ikke en i kirken og en derhjemme. Jeg er ikke en, når jeg siger noget, og en anden, når jeg lever. Jeg er ikke en om søndagen og en anden resten af ugen, men der er et hele omkring mig, og det er Guds nåde, som giver
os hjælp dertil. Bed alle jer, som hævder at være troende, og som har en perfekt livsførelse, rejse jer op. Okay, jeg ser ikke nogen stående. Det vil sige, at vi er dybest set alle sammen i samme båd. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har adgang til Guds nåde. Er det rigtigt? Der står faktisk på grundsproget, men i Guds nåde. Det er i Guds nåde. Det er som om Paulus han står i nåden og siger, det er derfra, jeg henter energien til det liv, jeg fører. Så når korinterne vil angribe ham og sige, hvor er din troværdighed? Hvordan kan du lave om på rejseplanerne? Hvordan kan vi tro på dig? Hvad er det, der sker? Så henviser Paulus til en kilde. Og så siger han, det er faktisk ikke, fordi jeg er specielt disciplineret, at I kan tro på mig. Det er faktisk ikke, fordi jeg er specielt intelligent, eller fordi jeg ikke er en synder, eller fordi jeg er højere hævet end jer, men jeg har adgang til en kilde, og den kilde, det er Guds nåde. Jeg siger ofte, at kristendom starter ikke med gør, men med gjort. Jeg har også lyst til at sige, at kristendom starter ikke bare og handler ikke bare om, hvad Gud han har gjort, men hvad Gud han gør. Og det, som Gud gør i sin nåde i dit liv, i fortid, i nutid, i fremtid, det er deri, vi kan have tillid til karakterforvandling og troværdighed. En anden ting, jeg vil sige fra samme vers, det er, at den troværdighed, som Guds nåde skaber, den er oprigtig og renfærdig. Det er to sådan gode ord, som bliver brugt her i den af dronninger autoriserede bibeloversættelse. Kan vi ikke lige sige dem sammen? Den er oprigtig og renfærdig. Det var der to, der var med på. Skal vi prøve igen? Og så være lidt flere. 1, 2, 3. Oprigtig og renfærdig. Kan du ikke gå hjem i dag og sige til dit barn, når barnet tager skraldespanden ud, som du beder om det, og sige, hold op, hvor er du renfærdig. Sådan et godt ord lige at få slynget ud. Hvad er det, Paulus han mener? Jo, han siger faktisk, den form for troværdighed, som nåden skaber, det liv, som kommer ved at leve i Guds nåde og trække på hans ressourcer, det er et liv, som gør dig oprigtig og renfærdig. Der står altså ikke perfekt og fuldkommen. Der står ikke bedrevidende og super højt hævet over andre. Nej, oprigtig og renfærdig. Og det første ord, oprigtig, det er et ord, som på græsk er hapletheti, og det betyder enkel. Her har du faktisk et udtryk næsten for det, som I dag kan kalde for simple living. Det betyder at være enkel. Det betyder det modsatte af at være dobbeltsindet. Det vil sige, at jeg er ikke to personer, jeg er én. Det betyder også, at jeg ikke lever kompliceret. Jeg er ikke kompliceret i min måde at være på. Jeg er enkel at forstå, fordi det du ser, det er det, jeg er. Så jeg laver ikke facade, jeg laver ikke spin, jeg laver ikke spil, jeg sætter ikke noget op, som ikke harmonerer med det, jeg er. What you see is what you get, siger Paulus. Det er det, Guds nåden gør i mit liv. Og så siger han videre i det her ord, ligger der også betydning, at der er en sammenhæng mellem hjerte og mund, og det, jeg lover, det ønsker jeg også at holde. Så Guds nåde skaber oprigtighed i vores liv. Er det ikke skønt? Oprigtighed. Det giver dig en god samvittighed. Oprigtig samvittighed. Dernæst ordet renfærdig, det er et græsk ord, som betyder hæderlig. Det betyder ægthed, ærlighed. Det er en oprigtighed, som Gud har. Gud giver sig ikke ud for at være noget andet, end det han er. Det er en oprigtighed, som i betydning i ordet, at den betåler Guds lys, og den består hans test. Det er en oprigtighed, som Gud bevidner og bekræfter, og vidner godt om, så kraftfuld er Guds nåde. Og vi tænker nogle gange på Guds nåde kun som det der med, at Gud tilgiver os, når vi synder, og så kan vi komme og få tilgivelse. Men ved du godt, at nåden har så meget kraft, at det efterlader dig oprigtig, hederlig, autentisk, med integritet. Den gør noget ved din måde at snakke på, den gør noget ved din måde at leve på. Der står i Titus brev, der siger Paulus, at Guds nåde opdrager os. Opdrager os. Den udruster os til livet. Guds nåde forvandler os, og det er den form for gennemsigtig livsstil, som vi skal tale om, når vi taler om Guds nåde. Så mit spørgsmål til dig i dag, det er, får Guds nåde lov til at skabe troværdighed i dit liv? Og når jeg spørger på den måde, så er det jo fordi, at Guds nåde gør det. Det er ikke præstation, vi er inde og tale om i dag. Det er altså ikke at ligge på sømseng.
Det er ikke bestemt at skise, jeg er ude efter i dag. Når jeg er ude efter i det her afsnit og opdage, hvordan Guds nåde forvandler os. Og hvad det er, vi skal passe på med at lukke af for, hvis vi skal leve i den form for troværdighed. Det første, jeg har lyst til at pege på, det er, at Guds nåde skaber troværdighed i dit liv, når du søger gensidig forståelse. For læser vi vers 13 i afsnittet her, så står der, vi skriver ikke andet til jer, end hvad I kan læse jer til at forstå. Og jeg håber, at I vil forstå det helt, siden I jo har forstået os nogenlunde. Prøv at lægge mærke til forstået. Paulus føler sig jo misforstået. Har du prøvet det? Det er ikke særlig sjovt. At man gør et ud af godt motiv, og så bliver man misforstået og får skudt nogle ting, nogle motiver i skoene, som man slet ikke ønskede. Og det er den situation, du skal forstå, Paulus. Han følte sig misforstået. Han agerede ud af kærlighed, ud af omsorg, og så bliver han skudt noget i skoene. Og det er ud af det, Paulus han siger, jamen lad os prøve at opnå gensidig forståelse. Og jeg tænker nogle gange, hvor meget vi i vores hverdag oplever, at det her med, at vi misforstår andre, og de misforstår os. Hvor vi kan have en tilbøjelighed til at sige, det er da også lige meget. Skidt nu med det. Vi glatter bare ud. Men prøv at lægge mærke til, hvad Paulus han gør. Han skriver faktisk et brev. Han sender en medarbejder med det brev. Han gør sig umage med at forstå, og han gør sig umage med at søge at blive forstået. Og her rammer Guds ord ind i mit liv. Hvor tit har jeg ikke bare lyst til at glatte ud og skubbe ind under gulvtæppet. Om det er i ægteskabet, eller det er i relation til børnene, eller det er venner, hvor man bliver såret, eller vælger måske at tolke motiver, og så ender man op med at måske bare sige, det er også lige meget, jeg orker ikke. Men Paulus orkede, og Guds nåde motiverer os til det, at gå ind i samtalen og søge forståelse, og være med til at hjælpe til forståelse. Guds nåde skaber dernæst troværdighed i dit liv, når du forholder dig til dine relationer i lyset af evigheden. Paulus siger sådan her i vers 14, for det er os, I kan være stolte af, ligesom vi kan være stolte af jer på at være her i Jesu Kristi dag. Paulus han siger dybest set, hør her Korinther, jeg giver ikke op over for jer, så let slipper I ikke. Jeg elsker jer, og jeg vil være stolt af jer. Det her ord stolt, det kan lyde lidt negativt på dansk. Vi bruger det måske ikke så meget i kirkelige kredse og siger, jeg er stolt af min kirke, jeg er stolt af det ene og det andet, fordi vi opfatter det lidt negativt, men det betyder egentlig, at jeg priser Gud for. At Gud skal have ære for. Og Paulus han siger egentlig, at jeg tror faktisk, at vi skal holde fast i målet om, at vi skal have en god relation til hinanden. Vi skal ikke give slip på hinanden. Vi skal ikke glatte ud og så bare sige, det er også lige meget, vi glemmer. I glemmer Paulus, og Paulus glemmer Korinther. Nej, vi skal holde fast i det her. Hvorfor? Jo, fordi at der kommer en dag. Prøv lige at sige Jesu dag. Det kan godt være, at du kan holde til nogle uger eller nogle måneder, og så sige, men det er også lige meget med de personer. Jeg sletter dem fra min venneliste. Jeg kan klare mig uden dem. Skidt med det. De er selv udenom det. Jeg orker det ikke. Til højre med dem. Men Paulus han siger, sådan kan vi ikke leve, for der kommer en dag. Og han siger i 1. Korintherbrev, at dagen skal gøre det klart, hvad der bor i hjerterne. Dagen skal gøre det klart, hvad der sker i det skjulte, hvad motivet er. Og dybest set, så siger han jo også, vi skal være sammen ved den dag. Den dag skal vi leve sammen i evighed. Vi skal være sammen med Jesus. Så kan jeg ikke bare skrotte nogen hernede. Jeg kan ikke bare sige, det er lige meget. Jeg bliver nødt til at få gjort det her op. Jeg bliver nødt til at få realiseret den tilstand, som Gud har kaldet os til at være i, nemlig at have relation forbundet med hinanden, så vi kan være stolte af hinanden, og vi kan glæde os over hinanden. Har du nogen, som du har blacklistet i dit liv, sagt, det koster lige meget. En bror i Herren, en søster i Herren. Ved du hvad, det er en god vane for os som Guds børn, at nogle gange bare sige, skidt med dem. Men sådan kan du ikke gøre. For der kommer en dag, hvor du skal stå foran Jesus. Og det vil han tage dig op og sige, hvordan var det nu med den person? Hvordan var det nu med den? Kan ikke elske Gud, som vi ikke kan se, hvis ikke vi elsker personer, vi kan se. Guds nåde skaber troværdighed i dit liv, når du taler respektfuldt til andre. Uha, bliver sagt af en person heroppe med kort lunte, der er hurtigt på aftrækkeren. Paulus han siger sådan her i næste vers, det var i tillid hertil, at jeg tidligere ville besøge jer, for at I kunne få den nåde for anden gang. Og fra jer ville jeg rejse videre til Makedonien, og fra Makedonien igen komme tilbage til jer.
og at jer hjælpes videre til Judæa. Prøv at lægge mærke til Paulus. Han taler med respekt. Han er under angreb. Han er uretfærdigt under dom. Og alligevel så udtrykker han sig så respektfuldt. Og det er ved Guds nåde, tror jeg. Jeg tror, han fik noget til at takle den her konflikt. Og jeg tror, her er der en nøgle for os. Paulus begynder at fortælle om og sige, jamen det er jo rigtigt nok. Hvis du ser afslutningen af 1. Korinterbrev, så lover han i kapitel 16. Så siger han der vers 5, jeg kommer til jer, når jeg rejser gennem Makedonien. Makedonien rejser jeg nemlig kun igennem, men hos jer vil jeg nok blive en tid, måske vinteren over. Og han lover nogle ting, og han får ikke fuldt det op. Og givetvis kommer der et eller andet i vejen. Og så får han i et andet brev også lovet, at han kommer forbi. Og han får lavet om på planerne 3 gange, og det er faktisk sådan ret miskmask at gå ind og studere og prøve at få et overblik over. Men dybest set, så er selve årsagen til, at Paulus han ikke kommer lige i det her øjeblik, det er faktisk, at han vil gerne skåne dem. Han vil hellere sende et brev til dem, for at de får tid til at omvende sig. Det er fordi, han besøgte dem på et tidspunkt, hvor det stod rigtig skidt til, og hvor han ikke kunne komme, som han skriver i 1. Korinther 5, jeg vil gerne komme med kærlighed og ikke med ris. Jeg vil hellere komme og kan opmuntre, at jeg ikke skulle formane jer. Så han vil gerne udsætte og lade brevet gøre sin virkning først. Men husker du den respektfulde tale? Det er udfordring til os alle. Dernæst, Guds nåde skaber troværdighed i dit liv, når du forholder dig til andres kritik. Hvem herinde kan godt lide kritik? Hvordan er din måde at reagere på, når nogen kritiserer dig? Jeg husker, jeg tog en ledertest en gang, hvor der stod, at jeg gik til angreb, når jeg blev angrebet af andre. Og det havde jeg faktisk brug for at snakke med en om, som arbejdede tæt på, og så sige, hey, oplever du nogle gange, når du siger noget, at så går jeg til modangreb? Og vi fik faktisk en god snak om det, fordi jeg tror, der er forskellige typer. Jeg kender også nogle typer, som når de bliver angrebet, så sidder de bare der, bring it on, come on. Og de sidder bare som et lam, ikke? Og man siger, hvordan kan du være så behersket og... Det er også noget med temperament at gøre. Paulus han siger nogle ting til menigheden i Korinth her i vers 17, hvor man bare kan se, han har lyttet til kritikken. Han har ikke bare sagt, jeg gider slet ikke høre på den. Han har lyttet den ind, og han bruger faktisk nogle af deres ord. Når jeg ville det, må det så var en letsindig beslutning. Det var garanteret en anklage, de gav ham. Eller træffer jeg mine beslutninger rent selviske grunde igen? Det har sikkert været det, de har sagt. Paulus kan vi ikke tro på. Han gør bare det, der passer ind i hans planer. Han er ligeglad med os. Så at jeg snart siger ja, og snart siger nej. De beskyldte ham for at være vælsindet og skifte mening. De beskyldte ham for at reagere ud af selviskhed og være lidt sindig i hans måde at takle sine planer på. Og Paulus har hørt de der ting, og han har forholdt sig til det. Og jeg tror, han har været ind for Gud, og så har han bare meldt ud, nej, når jeg er ind for Gud, så må jeg sige, at jeg har god samvittighed. Men alligevel, så vælger han at forholde sig til kritikken. Oversprogenes bog siger faktisk, hellere vens hug end fjendens kys. Nogle gange så skal man have nogle hug. Du har blinde vinkler i dit liv, og du skal værdsætte dem, som elsker dig så meget, at de tør at sige sandheden til dig. Og være lidt nervøs, hvis alle bare kører dig med hårene. For nogle gange så har du brug for nogen, der siger, vågn op, makker. Eller hvad sker der med det der? Eller hvorfor agerer du sådan der? Eller hvorfor snakker du? Er du klar over, hvordan du virker på andre? Tænk, hvis ikke nogen elsker os nok til at sige det til os. Tænk, hvis vi fik et reaktionsmønster, hvor folk ikke turde at sige sandheden til os, fordi de er bange for os. Bange for reaktionen. Og her var Paulus meget, meget, synes jeg, ydmyg i hans attitude. Og selvom Paulus ikke er perfekt, det er ikke Jesus, vi taler om, så tror jeg, i Guds ord i det her afsnit, så er der en hemmelighed, vi kan lære af. Så trækker Paulus virkelig trumfen. Jeg synes næsten, han går over stregen, men det siger bare, hvor meget Paulus han så sig selv i Gud. For han siger dernæst, så sandt som Gud er trofast, er vores tale til jer ikke både ja og nej. Han siger faktisk her, at troværdigheden i vores liv, den kommer i kraft af, hvem Gud er. Du kunne ikke skille Paulus fra Gud. Og hvis Gud er trofast, er han det? Så kan vi også stole på ham, og vi kan regne med ham. Men ikke bare på ham, men også dem, der har ham i deres hjerte. Og som du kan se her i den her lille rejseguide, så ordet for trofast, pistos, kan også betyde troværdig eller pålidelig. Og det blev brugt om folk, der var til at stole på i forretningssager, eller som udførte sit job på en samvittighedsmåde. De
De var ikke utilregnelige, de svigtede ikke. Gud er ikke et menneske, han lyver. Gud er ikke et menneske, han skifter mening. Gud siger ikke en dag ja og næste dag nej. Gud er lysenes far, og der er ingen skygger, som kommer i ham. Han er ikke lys den ene dag, og så lidt dunkel næste dag. Du skal ikke betvivle om, din far i himlen er god, fordi han er gennemgod, og det er han altid. Og du kan regne med, at han holder ord. Og når han har sagt ja til dig, så er det et ja for altid. Så er det ikke ja nogle dage, og så nej en enkelt dag. Kender I det at vågne op til sådan en nej-dag, hvor man bare føler, ja, i dag der kan jeg ikke komme med åben pande inden for Gud på grund af det. Og så får vi sådan en nej-attitude til Gud, og hvor vi kommer fodslæbende ind i hans nærvær, og tør ikke løfte vores øjne op, men vi må vide, at Gud har sagt ja, og han er trofast. Så dem, som elsker Gud, dem, som tilbeder Gud, dem, som følger Gud, dem, som har Gud i sit hjerte, dem, som er sammen med Gud, de kommer til at ligne Gud. For Gud er trofast, og derfor kommer troværdighed og trofasthed til at kendetegne hans folk, hans børn. Jeg plejer jo at sige her i menigheden, I har hørt mig sige det mange gange, at Guds børn bærer Guds arveanlæg, og Helligånden er det arveanlæg, Guds gener. Du skal ikke anstrenge dig som barn for at komme til at ligne din far og mor. Hvor mange herinde er glade og stolte over, at I ligner jeres far og mor? Ja, hvor mange er knap, så, ja, der var virkelig nogen, der nærmest rejste sig op på balkongen, så jeg her. Det var fantastisk. Og du behøver ikke at anstrenge dig for at få de der træk frem. De kommer jo bare ved, at du vokser, bare ved, at du lever, så begynder du at vise nogle af de træk, som er i din far, i din mor. Det kan være udseendet, det kan være i væremåde, det kan være attitude. Og sådan er det, når vi er født af Gud, født af hans, som hans børn. Og Bibelen kalder det også for åndens frugt, trofasthed. Du kommer til at blive som Gud, når du er sammen med Gud. Så står der i Guds nådeskab og troværdighed i dit liv i kraft af den person, Jesus Kristus er. Prøv lige at læse det her vers med mig. Jeg synes, det er så fantastisk, vers 19. For Guds søn, Jesus Kristus, og så læser jeg lige det næste, som vi, jeg og Silvanus og Timotheus har prædiket hos jer, og så kommer det. Var ikke både ja og nej, og kan vi så sige den her sætning sammen med os, men i ham er der kun sagt ja. Amen. I ham er der kun sagt ja. Nu siger Paulus, at Gud er trofast, og så siger han, at Jesus, han er troværdig. Og prøv at lægge mærke til, at han bruger fornavn, mellemnavn, efternavn. Den får hele pakken. Han siger, Guds søn, Jesus Kristus. Måske fordi der i Korinth, blandt de her vranglærer, var den attitude, at Jesus ikke var Gud. Men Paulus slår det fast, han er Guds søn. Han er Jesus, frelser betyder det. Han er Kristus, den salvede Messias. Og det er ham, vi har prædiket. Og når vi prædiker ham, så er det jo ikke både ja og nej. Men i ham er der kun sagt ja. Amen. Så i Kristus er der kun sagt ja. Og lige meget hvad dit spørgsmål er i dag, så er svaret ja i Kristus. Jamen, vil Gud tilgive mig min synd? I Kristus har han sagt ja. Jamen, betyder det, at Jesus vil frelse mig? Ja! Betyder det, at han vil komme med helbredelse og genoprettelse? Ja! I Kristus er der kun sagt ja. Gud har sagt ja, han sagde ikke måske. Han sagde ja. Og Paulus siger, det kan godt være, I tror, at jeg på den ene dag siger ja til at komme, og næste dag siger nej til at komme. Men det vi har prædiket, er det ikke en Jesus, som siger ja, og som bærer et ja i sig? Jo, han skifter ikke fra den ene dag til den anden, men i går og i dag, ja til evig tid, er Jesus Kristus den samme. Han forandrer sig ikke. Han er i dag, som han var, da han gik på jorden, og hvor der står, han gjorde alle ting vel. Det gør han stadigvæk. Det er ikke noget, hvor der han på nogle dage, så går det lidt skidt for ham, og så er der andre dage, hvor det går godt. Nej, han gør alle ting vel. Der er et ja i Kristus, og der er kun sagt ja i ham. For Guds nåde skaber også troværdighed i dit liv gennem Jesu ja til alle Guds løfter. Hvis du læser vers 20, så står der, for alle Guds løfter har fået deres ja i ham. Og det er klart, når vi skal tolke det i dag, så ved vi jo godt, det gælder jo ikke dem alle. Det gælder de fleste, ikke? Fordi der er jo nogen, som der hænger den lige lidt i vandskorpen.
Der er jo nogle stykker her, men sygdomme tog han bare for sig. Det er ikke altid. Nogle gange. Og du kan begynde at sige, jo, men det der løfte om, at han er med mig altid. Jeg har godt nok haft en periode i mit liv, hvor han ikke var med. Og du kan begynde at snakke om, der er synder, som Gud ikke tilgiver. Nå, okay. Der er et løfte på det hele vend. Og alle de løfter, du finder i bogen her, har deres ja i Kristus. Og det er derfor, at vi som kender Jesus, vandrer med ham, vi bliver troværdige, jo mere vi lukker op for Guds ord, jo mere vi lever på løfterne, i stedet for bare at leve på realiteterne, vi ser omkring os. Få løfterne ind i dit liv. For løfterne er stabile. Løfterne holder. Løfterne kan ikke svige. Guds ord er et fundament i dit liv, som du kan bygge på som klippegrund. Og lad være med at bygge dit liv på følelser. Lad være med at bygge dit liv på erfaringer. Men byg dit liv på det skriftord, som i Kristus Jesus har fået deres ja. Han har opfyldt hele loven. Der er ikke noget lovkrav, som Kristus ikke har opfyldt. Så når Kristus kommer til dig, så kommer han ikke med en løftet pegefinger for at dømme dig. Nej, han har opfyldt alle lovens krav. Så han kommer og omfavner dig og smiler til dig, og han siger, du skal vide, i mig så er du hel. I mig er du accepteret. I mig er du gjort retfærdig. I mig så er du sat fri. I mig så har du fællesskab med faderen. I mig så kan du leve sejrende. I mig så er der noget nok. I mig er der nok liv til et liv i overskud. For alle Guds løfter har fået deres ja i ham. Du kan ikke finde et løfte i den her bog, som du skal udsætte og sige, de er i Kristus bestænket med et stort stempel, et ja-stempel i Kristus. Så siger han videre, Guds nåde skaber troværdighed igennem din bøn og din bekendelse. Vers 20, derfor siger vi også ved ham vort amen, Gud til ære. Hvad siger I til det? Amen. Det er et hebraisk ord, som også på oversættes amen på græsk. Og vi bruger det på dansk, det er lige så sikkert som amen i kirken. Kender I det udtryk? Det betyder, at det står fast. Det er sandt. Lad det ske. Og det er faktisk et fantastisk ord. Og her i kirken, tror jeg, der er en lang historie for, at man i løbet af en gudstjeneste kunne høre mange amener. Kan man stadigvæk det? Nå, okay, jeg skulle lige vide det. Her har du et skriftord på det. At løfterne gælder. Og det, som vi om lidt skal se Gud gør i dem, der er i Kristus, det gør han i dem, som siger amen. Hvem bliver frelst? Dem, som har sagt amen til Jesus. Og så ved jeg også godt, jeg plejer at sige, vi har det her gode danske, jamen. Jamen, der er det ene, og der er det andet. Nej, der er et amen. Og prøv at lægge mærke til, hvor meget bekendelse har af betydning i dit og mit liv. Prøv at lægge mærke til, hvor meget bøn har af betydning. For når vi taler om bøn, er det så ikke ved ham, vi kommer ind for faderen. Det er i ham og ved ham og i hans navn, at vi har fri adgang. Så når du beder, så svarer det til, at Jesus bad. Er vi enige om, at når Jesus beder, så er der kraft? Når du beder i ham og ved ham, så har du den samme autoritet og frihed og kraft i din bøn. Det er ved ham, og det er til Guds ære. Al bøn er til Guds ære. Amen. Så vi siger ved ham vort amen til Guds ære, og lad være med at lade amenerne forstumme. Og jeg taler ikke kun om gudstjenesten. Hvor der står for eksempel i 1. Korinther 14, at det skal være sådan, når vi kommer sammen og har bøn, at så skal bønderne kunne høre, så står der, for at de andre kan sige amen til bønden. Så det er altså vigtigt, når vi kommer sammen i gruppe, og vi kommer sammen til bønnemøde her i kirken, at folk kan høre, hvad der bliver bedt, så os, der kan høre det, siger amen. Så kobler vi os på bønden. Vi kobler os på løftet. Vi kobler os på det, der siges. Og hvor ville jeg bare ønske, at der var endnu mere amen for vores liv. Endnu mere højlydt amen for vores måde at være på. Og jeg taler ud af mit eget liv. Og så vil jeg bare pege på noget, som er så rigt. For der står her, Guds nåde skaber troværdighed i dit liv igennem Guds konstante arbejde i dig. Vers 21 og 22, der står der, og den, som knytter både os og jer fast til Kristus, og som salvede os af Gud, der også besejlede os og gav os ånden som pant i vores hjerter. Prøv at lægge mærke til, hvor meget der her står om, hvad Gud gør.
Der står ikke engang nogen forudsætninger for det. Der står bare om dem, som siger amen til, at alle Guds løfter har deres ja i Kristus. Dem arbejder Gud i. Og det er så vigtigt for mig, at du forstår, at det her det står faktisk i en form grammatisk, så det er noget, der sker hele tiden, om du mærker det eller registrerer det eller ej. Og for lige at være helt tydelig på, hvad det er for nogle fire ting, så det første, han siger, det er, og den, der knytter både os og jer fast til Kristus, det er Gud. Det her ord knytter fast, det betyder også at blive etableret, bekræftet. Det rummer betydningen garanti for, at et løfte overholdes. Paulus bruger det her for at understrege Guds intention om at gøre fast og sikker, og at vi skal vide med sikkerhed, at vi er accepteret af Kristus og er i ham. Ved du godt, at Gud han knytter dig fast til Kristus? Daniel, kom lige herop. Du er første i dag. Hvor gammel bliver du? 24. Sådan der. Nu vil jeg have lov til at bruge dig som Jesus. Og Dennis, du bliver den troende i dag. Og så får, det er ikke storhedsvanvid, der gør nu, at jeg lige vil spille faderen, men det er bare lige for. Nu er du den troende, og det her, det er Kristus. Og jeg knytter jer. Ja. Det var en stor illustration. Det var lidt spontant. Tak skal I have. Det var flot. Man bliver knyttet og holdt fast og holdt om af Gud, Fader. Han knytter dig fast til Kristus. Nogle gange så kan vi godt beskrive det der med frelsen som et eller andet. Hov, der smuttede den lige. Kan jeg vide, om den lige er røget der? Ups, der røg Jesus lige ud i hjertet. Nej, han gjorde ikke. For Gud, han knytter dig fast til Kristus. Okay? Jesus siger, ingen kan rive dem ud af min hånd. Prøv lige at se en magt og en kraft, der er i Gud. Og den bruger han på at knytte dig fast til ham og stabilisere dig. Og få dig ind, intet kan skille dig fra Guds kærlighed. Og så står der, og som salvet os er Gud. Igennem hele Bibelen bruges salvelse som et billede på Helligånden, på Guds nærvær, på udrustning. Og der står om Jesus, det er Peter, der siger, når han skal opsummere hans liv, hvordan Gud salvede ham med Helligånden, og hvordan han drog omkring og gjorde vel og helbredte alle, der var udsat for djævelens gerninger, eller var under djævelens herredømme, for Gud var med ham. Ordet salvelse kommer fra det gamle testamente. Profeten og præsten og kongen blev salvet. Og ved du godt, du som nytestamente troende, så har du en salvelse både til at være præst, til at være konge og til at være profet. Der står vi i et helligt almindeligt præsteskab, som bringer ofre, som ved Jesus Kristus er velbehagelige for Gud. Der står vi i en kongelig slægt. Der står, han har givet os herredømme og liv. Vi har ikke en salvelse til at kravle hen ad gulvet, men vi har en salvelse til at rejse os op i Kristus, stå på Guds ord og stå fast, ikke i vores følelser, men forankret på løfterne. Og der er også en salvelse i dit liv til at være profet. Der står i 1. Peter 2, til at forkynde hans guddomskraft. Du er både konge, profet og præst. Kan du huske de tre ting? Altså, mind lige din sidemand om dem nu. Du er konge, præst og profet. Det er ikke så ringe endda. Så står der videre, der også besejlede os. Og her så bruges et billede fra nytestamentlig tid, hvor at når en handel blev indgået, eller en ejendom, man havde købt, skulle markeres, så var det med et sejl. Og det betød, det her, det tilhører den person, det er vedkommendes ejendom, og der var en beskyttelse af det. Og i virkeligheden så bruges det her i Efeserbrevet om Helligånden også, men det bruges om, at Gud, han besejler os. Det er noget, han hele tiden gør. Han markerer sit sejl på dig, og så siger han, du tilhører mig. Du tilhører mig. Du er min ejendom. Vi lever i en tid, hvor der aldrig har været solgt så mange alarmer som nu, og vi beskytter vores hjem og huse som aldrig før. Tror du, nogen kan få dig ud af Gud, skaberen af himmel og jord, som har besejlet dig og sagt, du er min. Sat sit stempel på dig. Det kan ikke lade sig gøre. Og så står der til sidst, og gav os ånden som pant i vores hjerter. Og det ord, der bruges her, det betyder depositum, eller udbetaling, en garanti. Han har givet Helligånden som en første afdrag på alt det, du får. Så hvis du har Helligånden, så er det faktisk din garanti. Jeg har udbetaling. Det resterende kommer senere. Det er visheden. Det er garantien for, det skal nok komme. Det udbliver ikke. Jeg har allerede fået et stykke af himlen ind i mig.
og det er Guds ånd og åndens liv. Så det sidste, det er, Paulus siger, Guds nåde skaber troværdighed i dit liv, når du fastholder kærligheden som motiv. Og afsnittet slutter sådan her, at jeg kalder Gud til vidne og sværger ved mit liv. Det var for at skåne jer, at jeg alligevel ikke kom til Korinth. Vi er ikke herre over jeres tro, men medarbejdere på jeres glæde. I står jo allerede i troen. Paulus han siger, hør her, kære venner, at jeg ændrede rejseplaner skyldes alene kærlighed. Jeg elsker jer. Der står videre i kapitel 2, vers 5, at han skriver med et beklemt hjerte og under mange tårer. Vi har at gøre med en præst, en leder, en kirkeleder, som virkelig elsker sin menighed. Vi har et udtryk om Titus og 1. og 2. Timotheus brev, vi kalder dem pastoralbrevene. Jeg vil faktisk sige, at 2. Korinther brev burde kaldes det også. Pastoral i betydningen handler om det at være præst, fordi her ser vi et røntgenfoto af Paulus' hjerte. Og han siger i vers kapitel 2, vers 4, i stor nød og med beklemt hjerte skrev jeg til jer under mange tårer. Ikke for, at I skulle blive bedrøvet, men for, at I skulle vide, hvilken kærlighed jeg har til jer hver især. Hvis du bare elsker Gud og elsker mennesker, ud af det opstår en troværdighed. Jesus siger til Peter, elsker du mig? Ja, men så vogt mine får. Hvad hører du for mine lam? Fordi er kærligheden der, så kommer tilliden. Så kommer det liv, som er værd efterfølge. Så kommer troværdigheden. Så kommer det autentiske. For Guds kærlighed er udgydt i dit hjerte ved Helligånden. Og så står der her, vi er jo ikke herre over jeres tro, men medarbejdere på jeres glæde. Ved du godt, den tro, som Gud har lagt i dit hjerte, den er der kun én, der er herover, det er Jesus Kristus. Der er ikke nogen mennesker, der er herover den. Der er ikke nogen, som skal pådutte dig noget udefra, som ikke er i harmoni med det, synden allerede har sagt om den tro, der er i dit hjerte. Så vær fri til at leve troen ud, og lad dem, som vil være medarbejdere på din glæde, få lov til at være det i Jesu navn. Så mit spørgsmål til dig, det er, for Guds lov, noget lov til at skabe troværdighed i dit liv. Lad os lige sidde et øjeblik i Guds nærvær, og lad det synke ind. Tak, Jesus. Tak for din nåde. Tak for din kraft. Tak for visdom i dig. Tak for kærlighed i dig. Tak for kraft i dig. Vi skal synge en sang nu, og når vi synger den sang, så skal du få lov at give respons. Hvis du har brug for at få forbøn i dag, hvis du har brug for at møde Jesus i dag, hvis du har brug for at lade Jesus erkende, hvis du har brug for at få forbøn til helbredelse, hvis du har brug for at bekende en synd i dit liv og få det ud i det åbne, og bare mærke Guds nåde som tilgivende kraft i dit liv, så kom til Jesus i dag. Lad ham møde dig. Lad ham forvandle dig. Tak, Jesus, at du rører ved os. Lad Helligåndens lys oplyse os. Vi ønsker at leve som troværdige vidner, og vi erkender bare i os selv, så er der ikke de ressourcer. Det er ikke værtslig visdom, vi kan leve efter. Det vil sige, at alt det der, vi kan hente frem i os selv, er IQ og læring, og det er ikke det, som giver det her liv, men det er nåden i dig, Kristus. Og jeg beder bare om, den nåde må sætte fri i dag. At den nåde må give ny kraft. At den nåde må give ny overbevisning. At den nåde må give nye beslutninger. Det beder jeg om, Jesus. Det beder jeg om, Herre. Måske du bare har brug for at sidde og sige amen til det. Bare brug for at sidde og sige dit amen til Guds ord. Bare sige amen til, ja, jeg trænger til den måde at bruge Guds nåde ind i mit liv. Bare sige amen til, ja, jeg trænger til at lære at dele med de konflikter, som er. Bare sige amen til Helligåndens værk i dig. Sige amen til, at Gud han knytter dig fast til Kristus. Sig amen til Helligåndens virke i dit hjerte.